Velkommen til Tønder Ungdomsskoles hjemmeside. Her er en kort demo om, hvordan du opretter dit login på vores hjemmeside, og hvordan du melder dig til fag og rejser. Først finder du ungtønder.dk. Her kommer du ind på vores forside. Her kan du vælge holdoversigten, enten i øverste menulinje eller herover til højre. Herinde på holdoversigten finder du elevlogin-formularen herover, og når du skal oprette første gang, jamen, så skal du oprette det, der hedder en profil. Du får her en ny boks frem, hvor du har de muligheder, du skal indtaste i CPR. Du skal oprette lave dit eget brugernavn, og den bliver tjekket, om det er ledigt. Du skal lave din egen adgangskode, 8 tegn, både tal og bogstaver og store bogstaver. Gentag koden, fornavn, efternavn, mobil og e-mail, og så trykker du opret, og så vil du få godkendt din login. Når du har godkendt dit login, jamen, så er du klar til at melde dig til fagene. Du taster hernede i elevlogin-feltet dit brugernavn og din adgangskode og trykker login. Så har du mulighed for at gå ind på de forskellige kategorier. Vil du gerne melde dig til fag, der foregår i Bredebro eller Højer eller de andre afdelinger, ja, så vælger du den afdeling, du gerne vil ind under, Bredebro for eksempel. Her har du så fagene, der er i Bredebro-afdelingen. Det kunne være foto for eksempel. Du har mulighed her for at se, hvornår det starter, hvor tidsrummet er, hvilken dag det er, og hvor det foregår henne. Du kan her gå ind og kigge på beskrivelsen, hvad er der, og hvad er der skrevet om faget. Ligeledes har vi rejser og færdselsrelateret førstehjælp. Er du interesseret i færdselsrelateret førstehjælp, som skal bruges til kørekort, ja, så ligger de alle sammen herinde, både dem, der kører i Skærbæk, Tønder og Bredebro og Højer osv. Er du interesseret i Tønderhold, jamen så kigger du Tønder 1 her. Det er det første hold, der kører her efteråret, lørdag den 4. september fra kl. 9 til 16. Sidste tilmeldingsfrist er den 31. i 8. Undervisningen foregår på Holmenskolen, og der er 3 ledige pladser. Det er så et betalingshold, så det vil sige, når du skal ind og melde dig til, så skal du samtidig betale 200 kr. Skal betales ved tilmeldingen. Nu er jeg så ikke logget ind, så jeg kan ikke, men ellers så vil du få en highlightet felt her, hvor der står tilmeld og betal, og du vil så, når du har trykket tilmeld, ryge videre til betalingsafdelingen, som er betaling med Visa eller Dankort eller bankoverførsel. Det er de muligheder, du har for betaling den vej igennem. Og så vil du være tilmeldt holdet, når du har gjort det. Skulle du have problemer med login eller så videre, ja, så er vores telefonnummer her, og der har mulighed for at kontakte os, og vi skal selvfølgelig nok hjælpe dig videre. God fornøjelse med vores hjemmeside og med tilmeldingen til fag.